Skal åbne den? Hvad mener du? Nå. Skal åbne den? Okay. Sådan helt bange for øvrigt. Et bat! Hvad står der på det her bat? Du har ramt den... Hvad? Hvad? Du har ramt den lige røven, Zulu, og var nomineret 2016. Okay. Så er du nomineret i års hit. Wow. Igen. Wow. Ej, hvor stor. Tillykke. Tillykke. Yeah, yeah. Tillykke til alle sammen. Bam! Boom.